En god øvelse for ligesom at styrke både din ballemuskulatur og din forside og bagside af lovmuskulatur. Og også ligesom at blive ved med at træne den her knækontrol, som vi er så meget ude efter. Det er ligesom at lave et fremskridt, så du ligesom kommer så langt frem, falder lodret ned, har 90 grader cirka i dit knæ og skubber tilbage her. Så en måde, man igen kan udfordre den her øvelse lidt på, det er, hvis man går sammen to og to, og markeren ligesom skubber til dig i den her bevægelse. Hvis du får skubbet og føler dig tvunget til at lande her, så sørger du bare for at få vendt hele kroppen, så du stadig har den gode linje i din krop og tog.